Hvad så, folkens? Som nogle af jer nok har bemærket, så er der sket det fede, at jeg har fået elevplads ved TV2 Fyn. Hvilket er super fedt, det er super sjovt. Men til tider kan det også godt være lidt akavet. Fordi, der er jo det, når man laver YouTube, som jeg gør, så kan man godt gøre nogle lidt dumme ting. For eksempel, når man retter rundt med falske skæg. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan relatere til det, men det kan jeg. Yes. Når man retter rundt med falske skæg, og det skal lige siges, det her er et år siden, møder en journalist fra TV2 Fyn og går uden videre hen og siger: er du min nye kollega? Det kan da godt være, at... Okay, Guess what? Hun hedder Christina, og nu er hun faktisk min kollega. Jeg er alligevel på optagelse med hende i dag, blandt andet. Og det skal jeg igen i morgen. Så ja, nogle gange så kan man åbenbart forudse ting. Og det er sjovt, men ja. Det var lidt akavet, mest fordi jeg fortalte hende om det i dag, og hun kunne ikke huske det. Nå, så kunne jeg lige så godt have det værd. Det kunne jo være, hun havde undret sig og tænkt, var det ham, den mærkelige type med skæg? Man ved ikke. Så, men jeg fik det gjort, og det var sjovt. Hun er heldigvis super flink, og der er ikke noget der. Heldigvis så har hun ikke set videoen, de falske skæg, hvilket måske er meget heldigt taget i betragtning af, hvordan mig og Julie står og stiger til sidst. Men hallo, vi var unge og tosset, og så gør man sådan noget. Altså. Det var jo faktisk kameraet, vi kiggede efter. Så. Men sådan er det. Nu har jeg i hvert fald fortalt dem mit arbejde. Der kommer væsentligt mere på et tidspunkt, det er jeg sikker på. Jeg er jo primært bag kameraet. Men jeg skal også lave noget foran kameraet. Jeg ved ikke helt 100% hvad endnu. Det eneste jeg ved, det er, at jeg skal starte med at lave en boxpop. Det skal jeg måske i morgen. Eller overmorgen, i hvert fald i løbet af ugen. Hvor jeg skal op og høre folk, hvad de synes om TV2 Fyn. Og hvad de gerne vil se. Og det der ligesom er ideen bag det, det er, at unge mennesker på sådan, ja, det ved ikke, 14, 15, 16, 17 og deroppe af, der er måske ikke så mange, der gider at se nyheder. Så hvad skulle TV2 Fyn lave, for de vil have deres interesse? Det skal jeg op og finde ud af. Hvis I har nogle idéer, så må I også meget gerne smide dem i kommentaren. I må også meget gerne abonnere til min kanal, hvis I kunne tænke jer at se mere fra mig. Og smid eventuelt et lille like, hvis I synes, videoen har været god. Tak for det, og have det godt.